Det kan være mode. Ja, så siger man, kan du ikke lige prøve at spørge om det, så er man tilbage. Altså, jeg har så ikke fået ringet tilbage nu, men altså... Det er lidt vildt lige nu, ikke? Altså, Måske. ja. So why did you hesitate? Because she masturbates. Control both of them at the same time. I'm not very good at doing things. Bankospil, så skal telefonen ikke ringe. Er du rigtig Aren't you gonna get the video tilted the wrong way that way? Det er da også irriterende. Like that. Sådan en telefon, der bliver ved at ringe. When you watch it on the computer now, it's gonna be all... Jeg tør ikke tage den der telefon, så de sidder bare og spiller videre og lader som ingenting. Man kan jo tydeligt se, hvem det er nu. Jeg gør det konsekvent. Hver mandag, når du er til bankospil, så ringer jeg til dig. Ja. For eksempel, når jeg slår Kunne være, hun har glemt det. Min søster kirkesanger i Nykøbing Kirke, og hun har været ude for, at folks telefoner ringer. Og sjovt nok er det som oftest her i efteråret, når der kommer forældre. Det er utroligt, som de kan luske deres mobiltelefoner frem og sidde og sms'e og støttehold og ligge på bænken, og nogen sover endda. Ja. Jeg så et eller andet sted, Det er utroligt. der er en anden, der har været smart og har lavet en ringetone, som der ligger op over de 15.000 hertz. Ja. Det vil sige, så kan deres lærere, de kan ikke høre det. Det er genialt, synes jeg. Så de kan høre, når de får tekstmeddelelser og så videre i skolen, ikke? Ja, det er en hund. Ja. En lille hund, ja. Jeg kommer lige til at sparke til. Nå, hvem sparker du til? Jeg ved ikke, det er bare en hund, ikke? Det er ikke dig, der sidder og tager benene. Så har du godt have vores låne ben. Så trænger til at få på benene. Det er også